Vores gamle køkken havde helt klart set bedre dage, men jeg kunne næsten ikke overskue at skulle forny det. Vi havde i forvejen hænderne fulde, og havde vi overhovedet råd? Min mand havde dog bestemt sig. Han forærede mig Arbo-kataloget i fødselsdagsgave, og snart var vi i gang. Og faktisk gik det som en leg. Arbo holdt os i hånden hele vejen igennem processen, og prisen var slet ikke afskrækkende. Ud af Arbos mange stilarter valgte vi dette landkøkken, som passer helt perfekt til vores hus og vores stil. Nu er det blevet hele familiens yndlingsrum, hvor der er plads til alt og alle. Lige fra søvnig morgenmad til hyggelig vennetapas. Bliver du fristet? Måske du selv skulle ønske dig et Arbo-katalog?